Så er der muligheder her til Randers. Zappa ligger den ind foran, og så er der udlignet. Det er et glimrende oplæg. Og første sæsonscoring af Marvin Poirier. Åh, det er godt spillet. Lad os lige tage den mulighed her til Poirier. Kommer ud i en spidsvinkel. Så bliver det hverken eller. Der er målet, som de har ventet på i Randers. Markus Mølvad går. Sætter den ind. Nej, den kommer langt ind. Rigtig langt. Og så er det Duncan, der blokerer den der lige ud i skoene. På et fremrykket venstrebakke, Erik Marksen, der bare bombarderer den op i målhjørnet. Det kan altså ikke gøres flottere, det der, Poul. Og så har vi fået taget hul på det her opgør, skal jeg lige love for. Michael Kravgaard også må op og stå. Her er det Johnny Thompson, der har en tynd land og bevæge sig frem i det glimrende indlæg. Det der stort mulighed, der bliver også scoret. Det er Jordi Kauko, der ligger den der ind. Det er et, jeg havde nær sagt, verdensklassemål. Hvor er det godt lavet, det der. Det er fuldstændig fantastisk overblik af Nikola Djurdjic. Her kommer den. En foran, der er plads. Og en modsatte side, den ligger også. I nettet, det er Kasper Enghardt, der maser den ind over målstregen, og igen, så må vi altså sige, dumpe karakter til AGF's forsvar. Ja, en lang svæver, der bliver sendt frem imod. Mikkel Rask Poirier får den der med sig forbi Mikanovic, og så er de altså 3 mod 2 nu. 3 mod 2. Poirier spiller bredt, og så ligger den også i netmaskerne, og ganske fortjent, så er det altså Djurdjic, der får lov til at putte den der i netmaskerne. Her kommer en reducering. Randers får reduceret i overtiden. Djurdjic ligger derinde. Brodic videre. Øj, den kommer. Den kommer videre til Lupjanica. Flot aflevering. Ellers afslutning og 1-1. Og igen kommer det efter en kæmpe fejl for den unge Victor Tranberg. Det er en god bold. Ja, det er en god bold op til Brodic. Der er det godt. Og lidt taget træk ind, og det er drømmestart for Randers. Sikken Kunis, han viser her. Brodic, der lige tager et enkelt træk ind i banen. Den bliver sendt ind i boksen. Afslutning og udligning! Fuldstændig fantastisk! Afslutningen af Randers, og det er Erik Marksen. Lad os lige se, hvad der sker her. Der kommer mål! Det gør det nemlig. Ud af ikke så meget, kan man sige, lykkes det her for Bager. Vi ved ikke endnu, om Randers er farlig på hjørnespark, for det her det er det første i kampen. Den ligger tæt ind omkring målet, og det jubler op i Randers. 1-0 til Heste, som nu er på sejrskurs. Damsgaard. Så kan han afslutte med venstrebenet. Kommer igen. To omgange, og så kommer han så i tredje omgang. Johnny Kauko. Lad os lige se Baskim Kadri. Øj, det er så godt sat ind af Baskim Kadri, der bare kigger op og tænker, jamen den skal der bare ligge så over det fjerneste hjørne. Og bum, 2-0. Skal vi se Lupjanica, vil han slippe den her gang, Lupjanica? Nej, det vil han ikke, tror jeg. Det vil han ikke, han vil selv. Han kørte, og der var den så afleveringen til Baskim Kadri. Han ser, øj, og så ligger han direkte ind i skoene på Lupjanica, og dermed får vi lukket kampen til 3-1. Kadri, smart lavet indenom. Lubjanice. Det er Kitchen. Og Baskin Kadri med venstrebenet. Stolpe ud. Og så går de mål via Thomas Nørgaard. Glimrende spark for Baskin Kadri, men den ville ikke ind, før den ramte Thomas Nørgaard i ryggen. Udligning for Randers FC. Godt første træk indenom. Rigtig godt af Georgian. Lubjanice ligger til rette for Rodic. Eller er det Conboy med højre i mål? Det er Conboy, der scorer til 2-1. Jubel over hos Michael Gravgaard. Udfødderne på Mølvedgaard, der skal finde på noget herfra. Der er en god skudmulighed til Nikolaj Poulsen. Godt banket ind af Nikolaj Poulsen. Og så er Randers på tavlen. Meget bedre position lige et par meter uden for feltet. Med god plads til at få den over muren, får man vel ikke? Nej, han har en god sparketeknik. Han har en rigtig fin venstre fod. Han har bare vist det for lidt. Baskim Kadri basker Randers i front.
vidunderligt frisparksmål af Baskin Kadri. Og endelig er der noget at smile af for trængte Randers FC. Der er rigtig meget at smile af for Randers, og især for Baskin Kadri også. Han løber meget godt det der for Kauko, og så er han egentlig i en position igen. Kadri, og den her gang, så sidder han der. Han tog sigte for lidt siden, og den her gang med et brag. Hansmark. Altså, har den tidligere OB'er, Baskin Kadri, gjort det til 1-1 for Randers. Det er godt banket ind. Det er også en slutning af kampen, der vil åbne op for muligheder til Randers. Øj! Hvor har han det godt venstreben! Baskin Kadri godt på vej til at slukke top 6-håbet for sit gamle hold OB. Men det er jo fremragende de afslutninger, han har givet os her i anden halvleg. Det er de vildeste mål, han har lavet, Baskin Kadri. Kom nu, Niklas! Og Baskin Kadri, han ligger og lurer på at få lavet hat-trick. Det her venstreben har lynet 2 gange allerede. Tredje gang er en realitet. Baskin Kadri med 3 mål. Randers på 3-1. Jeg synes ikke, man kan sige, at den her sejr har været heldig. Randers har været rigtig, rigtig gode i anden halvleg. Var også den første halve time okay, og så har de så haft en mand, der har gjort hele forskellen. Baskin Kadri laver han nu nummer 4. Måske, medmindre han sparker direkte ham her. 4-1, hvis Savar Lukjanidze. De scorer mål, som det passer med Randers. Og det har man ikke kunne sige en eneste gang i denne her sæson. Spil her, Lukjanidze snorer langt ude. Lukjanidze kan slække den stille og roligt ind bag løbekeeperen, og 1-0 til Randers FC. Lukjanidze, der scorede i overtiden til 4-1 imod OB, og han er også manden, der laver det næste Randers-mål. Løber simpelthen igennem helt fri. Jeg får den til sig, og Kadri prøver at gå direkte dybt, og det er Lukjanidze, der er forbi Jørgenskov. Lukjanidze! Løfter den i mål! Fremragende sat ind af den nu dobbelte målscorer, Savar Lukjanidze. Smart lader Baskin Kadri ind til Bohmann. Kan vende rundt og få sparket. Bohmann! Helt op i hjørnet, og 1-0 til Randers. Og så fik han scoret. Yes, svenske Mikael Bohmann. Og det har lavet vente på sig, men det var et flot et af slagsen, hvor alle hans kvaliteter kommer til sin ret. Ja, fordi han udnytter nemlig sin enorme fysik til simpelthen bare at fjerne Marco Lund, der fortsætter med sine store problemer her i starten af den halvleg. Og det må være en forløsning for Mikael Bohmann. Rømer misser den, og så er der nærmest en omstilling på en omstilling så til Randers. Kadri frem mod Lukjanidze. Vi holder næsten 3-2 nu. I hvert fald 2-2 i forreste linje. Lukjanidze går selv på mål, og Georgian er målscorer for Randers FC. Han har ikke scoret i 3 kampe inden i dag, men han er til stede på det rette tidspunkt og gør det til 1-0 for mandskabet, der er i gang med at gøre sig klar til at overleve i den her række. Oh, det er vist godt taget til Grego her, men Lavnborg når Europa. Det er en god bold til Lukjanidze, der stjæler bolden. Det her er i hvert fald 100% hans scoring. Kaos i sønderjyske defensiven, og på 2 minutter har Randers FC bragt sig foran med 2-0. Boldtab midt på banen af Rasmus Vinderslev, som vi til synligheden har rost lige rigeligt. Kadri. Tilbage til Sabah Lukjanidze. Lukjanidze ligger den i kassen, og Randers FC blomstrer pludselig midt i alt. Tristessen er på vej mod en 3-0-sejr, og Sabah Lukjanidze har argumenterne i orden for at sige, at han har scoret hat-trick. Skidt boldtag for Jesper Christiansen, og den kan godt blive farlig. Baskin Kadri lidt heldig foran med Savar Lukjanidze, og han scorer selvfølgelig. Savar Lukjanidze rider videre på en fantastisk bølge med hat-trick senest. Og nu er han igen på måltavlen imod Lyngby. Scoret begge mål, det de vandt 2-0 i et omvendt opgør her i kvalifikationsspillet. Han scorede altså også her på banen i efteråret.
Martin Ørnskov. Det er håbløst, det der. Ørnskov og 2-0 til Randers. Jamen, det er jo fuldstændig det her stil. Ja, men det er jo fuldstændig håbløst. Det må vi jo bare sige. Altså, det er så store fejl, at det, altså, det skriger jo til himlen. Marks med flat indlæg. Den kommer hele vejen ind til Markkanen. Så er det Baskim Kadri, der følger godt op og lukker definitivt det her opgør til 3-0. Og igen står de og ser passivt til i Lyngby-forsvaret. Og så er vi ved at være der. Jeg tror, at dommer Peter Munk Larsen har fået talt folk til rette derinde. Så må Baskim Kadri slynge bolden derinde af. Går direkte! Oj! Hvor er det godt spark af Baskim Kadri! Fanger fuldstændig Mikkel Bruun og bringer Randers på 1-1. Og det er ikke længe siden, den kunne have stået 2-0 til Helsingør. Og lige pludselig så har Randers et helt andet udgangspunkt. Og det er ham her, som har hjulpet dem i løbet af foråret. Bliver ved med det, Baskim Kadri. Forsøger at få den forlænget med Randers. Det var godt op for det. Og så Baskim Kadri kan komme afsted. Det er en 1-1 her, hvis han er hurtig nok, så kan han. Der kommer også til Løbby modsatte side her. Løbby Nita! Hvor er det flot kontraspil af Randers. Baskim Kadri står deroppe alene, tager den til sig, og så kommer Løbby Nita i et super godt løb. Og en fabelagtig afslutning. 1-0 til Randers. Snurrer lidt rundt. Og det er virkelig problemer med Fenn Væk. Så er det ovenpå igen. Og den her gang var der en reaktion, der ville noget fra Rasmus Bertelsen. Der lykkes han Mølved går med at få den sendt videre til en mand i løb. Kalle Sø. Hele vejen ind foran. Skal den være der? Det er den også. Saba Lubjanice. Nok en gang i målscorens rolle for Randers. Og her har vi 2-0 til Randers. Og jeg tror, det er Enghardt, der får den hættet ind. Efter et hjørnespark. Og et mål, der kan vise sig meget, meget vigtigt i Randers bestræbelser på overlevelse. Kronborg og Baskim Kadri. Det er ikke så dumt, da Baskim Kadri, Convoy med god bold ind til Kallesø. Det er et herligt mål af Mikkel Kallesø, og det er herligt, det der foregår ude på venstre kanten hos Randers, hvor også Kevin Convoy og Baskim Kadri er i gang med at lykønske hinanden med det fine opspil, de fik sat sammen, for at Kallesø kan knalde kuglen i kassen til 1-0, og nu samlet 3-1 til Randers. Det går ikke Lyngbys vej her fra starten. Han har lavet alt for langsomt, alt for mange tværpasninger. Baskim Kadri, han har Mølværgaard med. Schaber kommer også. Mølværgaard gør det til 2-0. Det er på en eller anden måde den eneste mulighed, han har haft for at sætte en afslutning, den unge angriber. Men han vælter iskoldt ind i feltet og sætter den her kølige inderside på. Men igen må vi bare sige, lejesvend fra FC København, det er Baskim Kadri, som skaber det her, og nu fører Randers 2-0 og samlet 4-1.